Hvad så alle sammen, så er vi langt om længe tilbage med mere Formel 1. Og der er kun 5 race tilbage af det her verdensmesterskab, eller hvad man kan kalde det. Og det er uhyre tæt mellem mig, Vettel og Bottas. Vi ligger alle sammen inden for 5 point. Jeg har lige kørt kvalifikationen, og vi er så klar til et race. Vi fik pole, og jeg tænker, at den der strategi, den bruger vi bare. Jeg tænker, at vi skal i gang med det her race. Det er godt. Det her med start, jeg har stadig ikke fundet ud af det. Jeg taber stadigvæk altså meget på start. Jeg har ikke forstået, hvad det er. Altså, prøv at se, hvor meget de andre de bare indhenter på mig her til at starte med. Men forhåbentlig så kan jeg lige lave en lille sniger her. Nej, det kan jeg ikke. Jeg har været i Bottas og Hamilton kom umiddelbart bedste sted her. Så skal vi se, om vi kan holde hænge på dem her, så de ikke får kørt væk. Vigtigst er i hvert fald, vi holder på Bottas. Hamilton, han må gerne sådan vinde i området, hvis man kan sige sådan. Jeg skal bare slå Bottas og fælde. Ligesom dem, jeg ligger, de er ligesom også tre, der ligger sådan kæmper om det her verdensmesterskab. Det var lidt roligt, det der. Ej, jeg burde tænke mig at komme forbi Bottas. Hvis først han får lov til at komme afsted, så fanger jeg ham sgu aldrig igen. Kom nu her, Bottas. Kom her. Okay, ikke lige frem til verdens bedste start, vi har fået os her, men forhåbentlig så kan vi vinde det til noget, det ved jeg ikke. Forhåbentlig kan vi få lov, kan vi hænge på dem, indtil DRS bliver åbnet, og så kan vi bare køre forbi dem der. Se her op mod. Okay, we're through the start phase. Now let's build on it. Ja. Vi har slået et lille hul ned til Magnussen. Det er fint. Bottas slår et lille hul til os. Forhåbentlig ikke nok til, at vi er ude af DRS-zonen. Nej, vi holder stadig inden for sekunder. Det skal vi helst gerne blive ved med, indtil at man får lov til at bruge DRS. Bare hænge på dem her. Skal ikke have lov til at slippe afsted. Få lov til at køre væk fra mig. Jeg kan simpelthen, jeg kan simpelthen bruge godt. Oh shit, det var lige ved at gå galt det der. Der skred jeg krat i med ud. Bottas, din lille satan, kan du komme her? Jeg vil meget gerne op forbi dig. Så kan vi godt arrangere, at din mate Hamilton, han kan få lov til at vinde racer. Så det er ingen, jeg får lov til at vinde over dig. Det er ikke en færdig. Fælden, han ligger langt nede bagved, så det er fint. Altså, som jeg siger, der er stadigvæk et par racer nu, så jeg kan godt stadigvæk nå Bottas, men så får jeg lov til at tage lidt point her, og så tager han lige pludselig et point i den næste race også. Så har vi altså lige pludselig svært ved at nå ham. Det er lidt spændende. Er vi stadigvæk inden for et sekund her? Faktisk ude for sekundet nu, det er ikke så godt. Ej, der cutter vi godt lige ind, lige at cutter nogle kroner. Lige når cutter lidt af svinget. Jeg tror ikke, vi er inden for sekundet. Okay, entering lap 3 now. DRS has been enabled. Og vi holdt lige præcis ikke til DRS'en blev åbnet. Nu er jeg så bare fucked. For han har DRS på Hamilton. Altså det når vi ikke. Vi skal satse på, at vi kan få ham i en på noget pit eller andet her. Det begynder så svært at komme. Han kører længere og længere fra os nu. The energy store is getting worn, reducing our overall capacity. The more charge you hold, the faster that capacity will drop. Ja, det forstår vi godt. Kom nu, he kom tilbage til mig, Bottas. Kom tilbage til mig. Og satan, der er Bottas.
Du er bare stukket af fra mig. Ja, han ryger bare længere og længere væk, fordi han han kan få lov til bare at ligge om bag Hamilton. Og køre i hans DS og i slipstream og hele muligt tjavsen. Det er hvor de der pæle, der plejer at stå, det er jeg blevet af. Åh ja, dem kørte jeg ned før. Pit window open. Let's box this lap. Ja, vi bliver nødt til at... Og pitte er sats på, at vi kan tage ham i en pit strategy. Oh shit. Nå, hvor er vi lige af vanen der. Det var ikke så godt. Heldigvis kostede det også ikke en straf. Okay. Forhåbentlig kan vi tage bot, eller indhente noget på Bottas på en på et pitstop. Det kunne være dejligt. Eller måske bare Hamilton, hvis vi kunne, hvis vi tager dem begge to. Kom nu. Skips. Men om de kører, det er om vi henter dem lidt nu. Ikke sådan meget, men sådan en lille smule, synes jeg. Det er om vi lige kommer en lille smule tættere på dem. Ikke møjt. Men en lille smule. Box now, please. Box this lap. Jeg skal nok box eller pitte, eller hvad er det nu hedder på dansk? Okay. Forhåbentlig er der ikke en hel masse, der vil have kommet med til de pitte, som gør, at vi ikke kan komme ud. Det ved jeg ikke. Exit, exit now. Forhåbentlig kommer vi lige ud i det der med... Nej, det gør vi ikke. Vi ville lige komme ud lige bag nogen, som kunne give sådan noget DRS. Men helst er der ikke. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track. Godt. Nu skal vi bare lige satse på, at Bottas og Hamilton, de lige pitter langsomt. Der er bare et eller andet galt i deres pitstop. Så vi indhenter dem. Jeg er altså ikke ved at køre sådan der. Hvis det lige passer med, at vi lige præcis kan nå op i sekundet på Gasly, inden vi nåede på starten af målgangssiden, og hvis han så lige pitter, så kunne det være super duper fedt. Jeg kan ikke få et problem med ham før. Oh. Gasly, jeg har ikke lyst til at ligge her om bag ved dig og blive bremset af dig. Der er gode flag der. Yellow flag. Hvorfor er der gode flag? Okay, banen er clear. Okay, clear. Ja, det er præcis. Nej, Gasly. Du skal ellers med, at ikke lægge det og holde i vejen for mig. Det synes jeg er en dårlig idé. Så har vi det lige inden om her. Der er noget galt her. Det er Vettel. Han er ude at race. Det er lækkert. Så har vi altså lige også lige Sirotkin her. Oh shit, han kørte sgu ind i mig, ham der. Daniel's in for his stop. Forhåbentlig er det at Bottas eller Hamilton også ind, så vi lige får en idé om, hvor vi ligger i forhold til dem. Gap to teammate ahead is 8.4 seconds. Hvem er det der deroppe? Er det Hamilton? Det håber jeg er Hamilton. Jeg håber ikke, det er Bottas. Hvis det er Bottas, så leder man med noget lort. Så tror jeg, vi har mistet på det. Ej, Eriksson, nu skal vi skal lige forbi dig, tak. Jo. Tak. Jeg håber seriøst meget, at det er Hamilton. Gap to car in front is 1.8 seconds. Det er noget lort. Altså, vi har tabt lidt til Bottas, det er ikke så godt. På den der pit strategy der. Det var ikke meningen. Jeg mener, vi skulle hente lidt på. Det bliver nok højst sandsynligt en tredjeplads, fordi jeg nægter at tro på, at jeg kan komme op og hente ham.
Jeg er godt klar over, min bil den er bedre sådan, i svingene, men når først vi kommer ud sådan her. Der er hans bil altså bare hurtigere på de her lange sider her. Hvis vi bare under 2 sekunder, så har vi faktisk hentet lidt. Det er vi faktisk, kan jeg sige. Vi har hentet lidt. The gap behind us is 2.3 seconds. Jeg kan godt have en idé, om det bliver tæt mellem Hamilton og Bottas, når de kommer ud. Ej, okay, Hamilton kommer ud der. Næ, eller hvad? Hamilton og Bottas, de får sgu da problemer med nu. Kom ud lige under hinanden. Så tager jeg simpelthen lige for meget rundt i det sving der. Nu skal Hamilton lige holde Bottas lidt tilbage, fordi Hamilton han er på de der helt nye dæk. Dem har han ikke lige varme endnu, de kører ikke så godt. De her første runde i hvert fald. Så må han gerne, han må gerne lige holde Bottas bare lige lidt tilbage, så vi lige kan... Ja, prøv at se, vi har allerede hentet næste et halvt sekund på Bottas der. Lækkert. Problemet er bare, at Bottas er der is på Hamilton. Man kan lynhurtigt komme for, eller hvad sådan noget, køre fra os igen. Men jeg har ikke DS på ham. Kom tilbage til mig. Jeg føler faktisk, at vi har hentet et godt stykke på ham her nu. Gap ahead is 1.5 seconds. Det er også på den der lange side der. Der er han altså bare hurtigere end mig. Og lige nu han er der S på Hamilton, og det er noget lort. Det er på den her første sektor, det er her jeg har mulighed for at hente noget på. Okay, lige 0.01 sekunder. Gap to teammate behind is 14.8 seconds. Nej, ikke når jeg gør sådan der, så indhenter jeg ikke noget på ham. Ja, han kører væk fra mig nu. Han havde DS på Hamilton, og så er han altså bare kørt. Så længe det er så bare Hamilton, der vinder kampen, og det ikke er Bottas, så er det fint. Fedt er helt ud af det her race, nu. Eller det er ham? Nej, det er Rejl. Nej, det er faktisk ikke, hvem er. Åh, Bottas for satan. Ej, okay, Sebastian Vettel sætter lige mere hurtigt. Så Vettel, han kører stærkt lige nu. Det er ikke så godt. Men alligevel, Magnussen på en 4. plads. Imponerende. Synes jeg, han har stukket langt bag på mig igen nu. Ja, 2,9 sekunder, jeg fanger ikke ham. Ja, ham fanger jeg ikke. Bottas for satan da. Jeg troede, det var, vi var blevet enige om, at det var mig, der skulle vinde over dig. Enten det, eller skal I bare lige køre galt og køre sammen. Det er selvfølgelig også en mulighed. Så udgår de begge to, så vinder jeg, og så bliver det helt godt igen. Uga, det var lige et dårligt sving. Ja, jeg har mistet fuldstændig Bottas nu. The gap to the car behind is 6.5 seconds. Jeg tror bare, vi skal... Okay, det er Raikkonen, der kører der bag os. Så Vettel, han er godt nede i feltet. Bare han bliver dernede af. Så burde jeg komme op foran Vettel. Så Hamilton bare... Hvis Bottas ikke vinder, kan han bliver 2'er. Så ryger han ikke alt for langt fremme. Det kunne være dejligt.
ting. Kom tilbage, Bottas. Our gap to the car in front is 5.3 seconds. Nej, så sover Hamilton der, det hedder man ikke godt. Oh my god, det var Hamilton, der skulle vinde. Du skal ikke vinde, Bottas. Så får du sgu for mange point. Det gider vi ikke. Vi gider ikke have, du vinder, Bottas. Forhåbentlig kan Hamilton holde sig op på Bottas, så han kan overhælde ham. Vi kommer ned til DS-zonen igen. Det kunne være... Øj, det er mig, der har glemt at slukke min telefon. Eller sætte den på lydløs. Beklager. Wait, det var we have 5 laps of fuel remaining. Det der sving, det tog jeg faktisk godt. Så første gang, jeg har taget det så godt. Rækkenen her, jeg har det ikke så godt med, han begynder at køre ind på mig. Han begynder at komme op til mig. Der er virkelig brug for alle de point, jeg kan få. Hop. Kom nu, please lige sige lige ham, som han kører forbi Bottas igen. Det gør han ikke, pis. Det er simpelthen ikke særlig godt, det her. Så ryger vi altså et stykke bagud. Det var ikke sådan, jeg havde ønsket mig at starte den her Formel 1. Ej, okay, nu bimler og bamler det. Det var altså ikke sådan, jeg havde ønsket mig at skulle starte den her næste sæson, eller hvad man nu kan kalde det. Lige med en tredje plads. Hvad er der et fly? Der er en landingsbane her i nærheden, eller hvad? Så hvis vi bare kan holde rækkenen bag os, så er det fint. Der kom lige et eller andet, jeg ved ikke lige hvad var. Jeg beklager meget, jeg ville mega gerne slukke min telefon, men det kan jeg desværre bare ikke lige nu. We're leading our teammate by 17.0 seconds. Der er sgu ikke noget at gøre. Vi fanger dem sgu ikke. Nu er mit eneste håb, at Hamilton har lige valgt at overtage pladsen fra Bottas igen. Så får han lige, mister han lige en masse point på den måde. Det kunne være rart. Så bryder jeg mig ikke om at række, når han bare kommer tættere og tættere på. 3,4 sekunder er nu kun bag mig. Forhåbentlig kan vi lige holde ham bag os den sidste runde her. There's 4 laps of fuel remaining. Ja, ja, der er masser af fuel. Så måske prøve at... Og hjælpe os selv at sige sådan her. Giver vi lige lidt mere brændstof til rådighed her. The gap to the car ahead is 7.9 seconds. Godt, vi bruger lidt mere benzin, men vi har rigtig benzin til vores lige nu.
This is your final lap of the race. Our gap behind is 3.1 seconds. Du må gerne holde dig væk, Raikkonen. Jeg vil gerne have min tredje plads. Ej, Raikkonen, det gør du ikke mod mig, det der. Der vil jeg Raikkonen lige smadre ind i mig der. 5 sekunders penalty. Jamen, det er fint. Nej, det er ikke fint, fordi jeg ryger... jeg skal holde Grosjean minimum 5 sekunder bag mig, ellers så er det noget lort. Jeg bliver nødt til at holde Grosjean 5 sekunder bag mig, ellers så er det her eddermame noget lort. Det ville lige være gået meget galt, det der. Så røg Raikkonen ud af ræset, og Magnussen røg også ud af ræset. Ja, Magnussen, jeg er ked af det. Men jeg bliver lige nødt til at redde min egen røv. Okay, jeg må bare ikke... Grosjean skal bare ikke mere end 5 sekunder... Han skal bare være 5 sekunder bag mig. Kør nu for satan. Valtteri Bottas, det bliver eddermame tæt, det her mellem mig og Grosjean. Please, kom nu. Please sig lige det der, det var en tredje plads. Please sig det var en tredje plads. Okay, good job mate. Really well done. That was a fantastic drive. Ja, jeg er ked af det, Raikkonen, og Magnussen, at det skulle gå ud over jer, at jeg lige skulle... Ja. So as I say that, we can see the drivers coming out now to collect... Ja, Bottas han vandt det hele. More silverware to take back. Åh, Bottas han stikker sgu af i det der i det samlede regnskab nu. Min tid, okay, vi holder faktisk 900 sekund. 900 sekund bag os. Ej, Hamilton burde altså godt lige have taget Bottas. Fik han altså lige pludselig mange flere point. Good day today. Tell us about it from your perspective. You really looked in control of your car out there. Your team must be thrilled. Do you have any comments about the collisions? Appreciate your time. Jo, tak. Ja, undskyld Magnussen, det er jeg sgu ked af. Jeg sådan lige skal ødelægge dit race for dig. Og det er også typisk, at jeg lige skal køre galt til sidst, altså. Nå. Hvor meget bagud er jeg nu? Jeg tager vores anden plads, men vi er 15 point bagud. De her sidste tre racer havde man ikke været... Nu skal vi til USA, der må vi sgu satse på, at vi kan gøre det godt. Men vi er over for Rai nu i konstruktørmesterskabet. Hvor en... Hvad er en fælde i det her race? Han er en 16'er. Han fik ikke nogen point. Det var til gengæld rigtig godt. For det gør, at han nærmest er ude af... Ud af, hvad hedder sådan noget, det samlede regnskab nu. Jeg vil overveje lige, hvor langt ned Hamilton han er. Det er jo imponerende. Han er noget med dårligt. Nå. Men jeg tror, at det var det. Tusind tak, fordi... Okay, der er en kop eller alt andet der. Nå. Tusind tak, fordi jeg kiggede ned på den her Formel 1 video. Hvis I er glade for, at Formel 1 er tilbage igen, så husk at smide et like og... Hjertelig gerne en kommentar om, hvad I synes om, at det er tilbage. Kan I have det rigtig, rigtig godt, indtil vi ses næste gang? Farvel.